The Martian er historien om at strande alene på Mars. Det handler om raketvidenskab og overlevelse. Det sidste er ikke indviklet, hvis man ved, hvad man gør. Bliver man efterladt i et rumhabitat, er man med øjeblikkelig virkning blevet opsynsmanden, der skal vedligeholde både oxygenator, atmosfærisk regulator og vandindvinder. Man skal dertil håndtere plutonium og få kartofler til at spire i stendød Marsjord. Kunsten at klare sig på Mars er at stikke fingrene langt ned i møget. Det er beskidt, det lugter, og det kan eksplodere lige i hovedet på dig, når som helst. Overlevelsesvidenskab er hurtige udregninger på bagsiden af servietten. NASA-astronauten Mark Watney er manden, der ikke lader sig standse af de ekstremt dårlige odds på hans overlevelse. Som astronaut er han omvandrende videnskab i egen person. Han er dertil storleverandør af kulsorte jokes og selvironi. Watney ved, hvad der skal til for at overleve Mars i de 4 år, det tager for den næste bemandede mission at nå frem til ham. Man bruger sin viden og samler alt tilgængeligt højteknologisk skrammel, som kan bruges og modificeres i sagens tjeneste. På Mars har alt værdi. Selv hårene i armhulerne, hvis det er det eneste brændbare materiale, man har. Ild afgiver røg. Røg suges med undertryk, og på den måde lokaliserer man en lækage i det aflukke, man befinder sig i. Lækager i aflukker på Mars er livsfarligt, medmindre man er grøn og født der. Watney har i den grad brug for at trække vejret, og gaffatape redder altid situationen. Giver det mening? Ja, det gør. Det er Mark Watneys virkelighed i The Martian. Det er nørdet, men ikke mere end at læseren kan følge med. Hvilket på sin vis gør læseren til en nørd. Det er ikke så dårligt, for nørderne er vores tids helte. This is Mark Watney. I'm alive. Whoa! No matter what happens, tell my family, I will never stop fighting to make it back home. Hamilton, American Spirit, Swiss Precision. The Martian, only in cinemas.